Velkommen til Byparkens vuggestue. Vi er et selvejende dagtilbud, som står solidt på et fælles fagligt fundament med stærke kerneværdier. Værdier, som bygger på et anerkendende børnesyn ud fra Bartholomew-metodens principper. Vi vægter relationens betydning, og tid og nærvær med det enkelte barn er helt grundlæggende. Vi er en stabil personalegruppe, overvejende uddannet personale. Det solide fundament har i flere år dannet rammen om et fælles sprog, en fælles retning og en stærk vi-kultur. Den 1. november flytter vi i en ny lokation, cirka 1 kilometer herfra, hvor vi åbner Ørkildborgens Børnehus, som er et integreret dagtilbud med plads til 68 børnehavebørn og 28 vuggestuebørn. Vores vision er at lave et dagtilbud med stærke kerneværdier. Vi glæder os til at byde nye børn og forældre velkommen og nye kollegaer. Vores primære fokus i hverdagen er børnenes trivsel og tryghed. Derfor prioriterer vi også indkøringen højt, så vi får opbygget en tæt og en tillidsfuld relation til barnet og til familien. Vores pædagogiske praksis er tilrettelagt, så børnene er i små grupper hver dag. Det giver tid og ro og nærvær med det enkelte barn. Vi arbejder struktureret og målrettet med det enkelte barn og med børnegruppen ud for nærmeste udviklingszone. Bartholomew-metodens principper er dybt integreret i vores hverdag. Det betyder, at vi blandt andet ser og følger børnenes initiativer. Vi sætter ord på deres følelser og deres handlinger. Vi guider dem, og vi tager positiv ledelse. I vores hus der er tilgangen til børnene båret af anerkendelse og omsorg og en varm og respektfuld tone. Som forældre og barn føler man sig rigtig godt modtaget her i børnehuset. Der er tid til anerkendelse og nærvær i børnehøjde. Som forældre kan jeg mærke, at der er en høj faglighed i børnehuset. Der er et trygt og anerkendende arbejdsmiljø. Børnenes udvikling og trivsel er i fokus. Det skaber en virkelig god ramme for et godt forældresamarbejde. Her er der en fantastisk madkultur. Børnene spiser det samme, hovedsageligt økologiske og altid hjemmelavet mad. Det er dejligt at slippe for os med madpakker og vide, at børnene spiser sundt og varieret.